Kære vi Jellok, jeg ved ikke helt hvorfor at jeg er taget herud i sommerhuset. Jeg har bare lige brug for, tror jeg, at komme lidt væk fra det hele. Jeg burde jo lave nogle af alle vores studieprojekter. Fuck det. For at følge op på min tidligere videodagbog, så fik jeg en sms fra Johnny i dag, hvor der stod, at ja, at vi snart har deadline på vores projekt. Men ja, sammen med alt det andet, så kan jeg sgu bare ikke snart overskue det mere. Og det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre ved. Regeringen fremlagde torsdag sit bud på en ny lægeuddannelse. Men hvad fanden skal vi gøre, når vi hele tiden ligesom bliver bombarderet med opgaver og forventninger om hele tiden at blive så skide fucking bedre til alting? Ja, og jeg læser aviserne og ser nyhederne. Det er jo det samme lort og bullshit, de fyrer i hver eneste gang. Hvornår får man nogensinde tid til at som finde sig selv i alt det her, og finde sig selv som menneske? Aldrig måske.